Omvendelse. Hvad handler det nu om? Skal jeg virkelig omvende mig for at blive en kristen? Er det ikke sådan lidt gammeldags? Kan jeg ikke bare få lidt vand oven i hovedet? For så er jeg jo døbt og kan kalde mig en kristen. Men er det ikke nok at være et godt menneske? Jeg tror, jeg giver 2.000 kroner til regnskoven nede i Brasilien. Ja, nej, 3.000. 3.000 kroner til regnskoven. Jamen, hvis jeg nu bare beder hver dag, er det så ikke i orden? Er jeg så ikke en kristen? Kære Gud i himmelen, tak at du er god. Vil sig mig nu, hvor jeg lægger mig til ro. Tja, der er jo ikke noget galt i at blive døbt, bede til Gud eller gøre gode gerninger. Men sandheden er, at det bliver man altså ikke en kristen af. For at finde ud af, hvad der skal til for at blive en kristen, så må vi gå til Guds ord og finde ud af, hvad der står der. Så Jesus prædikede altså omvendelse fra synd. Ja, min kirke siger jo, det er nok at blive døbt. Ja, det er jo ikke fordi, jeg kommer der så meget, vel? Til jul måske. Men jeg er altså døbt, og præsten siger, at så er jeg kristen. Vil du da hellere stole på en, der bare taler dig efter munden, end du vil stole på Guds ord? Det er altså noget vrøvl, det der. Vi har nemlig fundet ud af i vores kirke, at det handler bare om at være et godt menneske og have en eller anden tro på Gud. Ved du slet ikke, at Bibelen siger, at der er ingen, der er god? Vi har jo alle sammen brudt Guds lov. Prøv selv at klikke på linket her op til venstre om synd. Hvad sagde du? Er du ikke færdig med rapporten? Jeg skulle have den i dag. Jeg er da fuldstændig ligeglad med, hvor syge dine børn er. Altså, du er fyret. Jeg kan altså ikke tro på, at en god Gud vil sende mennesker til helvede. Nej, det kan jeg faktisk godt forstå, du synes. Men alligevel er der hver dag folk, der dør og ender evigheden i helvede. Tror du mig ikke? Så klik på linket. Findes der helvede? Ja, det er godt med dig. Men jeg har altså ikke brug for Jesus. Det er også i orden, at du mener det. Men har du tænkt over konsekvensen? Ellers vil jeg anbefale dig at klikke på linket. Jeg har da ikke brug for Jesus. Om du er enig eller uenig med mig, så er du velkommen til at diskutere med mig på min blog her til højre. Og har du spørgsmål angående det, jeg skriver om, så vil jeg så vidt det er muligt for mig give dig svar, der er baseret på det, der står i Bibelen. Velkommen til omvendelse.dk.